Oeh. Oh. Kan du også nok rykke med min mor? Hvad? Min lille æbekatte på den store. Det er den der også. Det er så også lige der foran. Det er der kommer den store hænder. Bare her nede. Ja, ja, ja. Det gør de. Vi går hen i børnene. Er det ikke?